Hold kæft, mand, din lille rød. Du er sgu da lidt hårdt. Hvad så, min skat? Ja, det er bare det bedste. Det er stille, at han kommer ud af, at han kan holde den der bold, der bliver hende, altså. Nå, han skal passe på, når han får den i munden på en gang.